Kunne du tænke dig at gå fra det her til det her? Jamen så kom med. Vi skal bruge nogle blyanter. Winsor & Newton akvarel bruger jeg her. Vand og pensler. Til detaljer bruger jeg Staedtler Fineliners og Polychromos farveblyanter fra Faber-Castell. Jeg starter med at fugte området omkring selve øjet. Det får sådan farven til at flyde lidt lettere, og det giver et mere ensartet udtryk, når en større flade skal dækkes. For at ramme den rigtige hudtone, så bruger jeg her Yellow Ochre, eller Gul Okker, Permanent Rose og lidt Burnt Umber. Det er en rigtig god idé at teste farven ved siden af på et stykke papir. Magen til det, du maler på, så undgår du at ødelægge tegningen med den forkerte farve. Det er vigtigt at lade hvert lag tørre, før du går videre til næste step. Du kan eventuelt bruge en hårtørrer, hvis du mister tålmodigheden. Jeg bygger gradvist mine skygger op, og er ekstra forsigtig i de lyse områder. Skygger kan have rigtig mange forskellige farver, så prøv at undgå at bruge samme farve i alle lag. Du kan variere for eksempel med Raw Umber, Alizarin Crimson, Burnt Sienna, men også Payne's Gray og måske lidt mere blålige eller grønlige toner til de mørkere skygger, helt afhængig af hvad det er for en hudtone. Øjenbrynet bygger jeg også op med en underliggende skygge her i Raw Umber, og jeg undgår at fylde hele fladen, men arbejder også her i hårstrå og struktur. Det vil give et langt mere naturligt udtryk. Selve øjeæblet bygges også op i skygger, så man opnår en dybde fra øjets runding. Jeg bruger her Payne's Gray og en anelse Burnt Umber. Selve iris og pupillen, den bygger jeg også gradvist op med den tynde pensel. Og her i lægger jeg så grønne, blå og grå nuancer. Jeg bruger for eksempel olive green og sap green. Jeg bruger også lidt Winsor Green i den, der hedder Blue Shade, eller den blå tone. Og så bruger jeg Payne's Gray for at gøre farverne mørkere. Husk hele tiden at blande undervejs, så du ikke ender med de samme farver. Og pas på med at holde de lyse områder lyse, så du får det der rette spil i pupillen. Lav de fine, tynde linjer i udadgående retning hele vejen rundt, og igen i lyse og gradvist mørkere toner. Husk endelig at lade tørre mellem hver farve. Byg igen videre på skyggerne omkring øjet. Øjenvipperne kræver en tynd pensel og god præcision, og her kan de der fineliner, de kan eventuelt være til rigtig stor hjælp, hvis du er utryg ved at bruge penslen. Det kan også være en smagssag. Her har jeg blandet Payne's Gray med Burnt Sienna og Burnt Umber i en meget mørk gråbrun, og først så tester jeg den på papiret i sådan nogle tynde lette strøg. Jeg starter et sted, der ikke kræver stor præcision, og så arbejder jeg mig ud langs kanten. Øjenbrynet tegnes op på samme måde i fine, lette strøg. Husk, at hårene i et øjenbryn de vokser naturligt i forskellige retninger, og pas igen på med blot at fylde altså hele fladen ud med streger eller med farve. Men efterlad små lyse områder indimellem, og gå roligt til værks.
Her har jeg tegnet pupillen skarpere op med fineliners, og så har jeg tilsat nogle enkelte bitte små highlights med en tynd hvid Posca-tusch. Detaljer kan tilføjes med farveblander, som her i brynet. Flere nuancer, det er en rigtig god idé, fordi det skaber et mere sådan naturtro udtryk. Husk, at du kan finde det hele på stelling.dk, og jeg skriver links til alle materialer, jeg bruger i beskrivelsen herunder. Ellers er der bare tilbage at sige tak, fordi du kiggede med, og tusind tak, fordi du liker, subscriber og kommenterer. Tak for nu.